Thomas Frank, det blev to et nederlag i dag, to OB desværre. Hvad er det for nogle tanker, der kører rundt i hovedet som cheftræner lige nu? Skuffelse, ikke? Kæmpe skuffelse i forhold til fansene. Altså primært, at vi ikke kan præstere bedre på hjemmebane, når de er så fantastiske og støtter os så ubetinget og bærer os igennem kampen. Det skal de have en kæmpe tak for, og det er også med til at bære os igennem sæsonen, det er der slet ingen tvivl om. Det er skuffende, at vi... Det er første gang, tror jeg, at vi taber så klart, kan man sige. Det er selvfølgelig også FCK-kampen, men at vi... At de skaber markant flere chancer end os. Vi kan ikke rigtig sætte os på dem. Vi spiller uden af den energi og aggressivitet, som vi har gjort. I specielt kampen mod OB og Nordsjælland, hvor vi synes virkelig, vi viste, at vi var på vej. Så det er skuffende. Og så når man skal vinde fodboldkampe, så skal det helst være et vis antal gode præstationer i kampen. Og der var virkelig for få i dag. Det må vi bare sige. Så vi må tilbage på træningsbanen, arbejde hårdt videre med vores ting. Vi synes, vi er kommet et godt stykke. Vi er langt fra i mål, det vidste vi godt inden. Vi snakker meget om at levere en god præstation. I forhold til arbejdsindsats i pres, duelspil, løber antal meter, det gjorde vi langt fra i dag. Og så samtidig levere en dårlig indsats på bolden, så er det meget, meget svært at vinde fodboldkampe. Vi går slet ikke i panik. Altså, vi ved, vi har leveret rigtig godt og rigtig mange kampe i træk. Mega skuffet, men vi evaluerer grundigt og godt, og så gode hold, de slår tilbage. De slår hårdt tilbage. Så nu må vi vise, at vi er godt hold ved at slå hårdt tilbage på søndag. Hvad er det for nogle ting, som du kan bruge, og hele teamet kan bruge i forhold til det med at kunne slå tilbage, netop at rejse sig igen? Ej, ikke noget for den kamp her. Det må jeg sige. Altså, det vil sige, det er jo... I forhold til det, må jeg sige, det er jo også første gang, tror jeg, vi kommer bagud i 15 kampe eller sådan noget. Altså, det første mål, der bliver scoret i kampen, det er imod os. Det var tydeligvis lidt svært at håndtere. Da vi så kommer tilbage fra halvleg og prøver sådan ligesom at æde os ind i kampen, så scorer de 2-0. Og der dør vi. Der er vi færdige. Der har vi tabt kampen, synes jeg. Og det er jo skuffende. Så vi skal hjem og arbejde med tingene og vise, at vi kan slå tilbage. Hvad siger det om den her proces, som vi er inde i forhold til, at en rigtig flot kamp mod Nordsjælland, og nu den næste hjemmebanekamp ikke hang sammen på samme måde? Jamen, jeg synes, i forhold til den udvikling, vi har i holdet, der må man sige, at der er et stykke endnu. Ja, der er et godt stykke endnu i forhold til det, og det er jo bare nogle af de bump, som kommer på vejen. Så vi skal bare evaluere grundigt, som vi har gjort efter alle kampe, også dem vi har vundet, og så er der bare videre.